Hej så alle sammen, og velkommen til. Jeg er ude og gå sammen med Anders og Susanne. Jeg er her. Det er bare cringe, det der. Yeah. Skal du heller ikke med ind på din? Nå. Jeg er fyldt på allerede. Ja, det har jeg også gjort. Let's go tur! Yeah, kom så. Skål dig ned. Jeg har ikke helt dag. Jeg kommer lige ind på den. Rutsjebane. Den er ret våd, bare lige så I ved det. Ej, den her kan jeg med godt huske. Der har jeg nogle rigtig gode minder på. Mig og Jonas, vi var hernede og ødelægge den totalt her den sidste dag. Vi fjernede alt det her jord her. Jeg har ingen idé om hvorfor, det havde jeg bare lyst til. Selfie! Fuck, jeg fryser min hånd. Gør du det? Ja. Nå, kom. Vi skal ned til en hule. Susanne, selfie! Især når der er, vi filmer. Lad os gå ned til knallerten. Nej, ikke knaller den. Susanne. Er den der stadigvæk? Kan jeg se nogle knald, så skriv noget nede i kommentarerne. Stadion. Jeg kan godt lige kigge lidt. Ja, ja. Dejligt. Ah, så lidt. Ej, det der er dårligt vejr. Jeg ved ikke hvorfor, men det minder mig om klub i aften. Som minder mig om sidste gang, eller så var det dagen, eller gangen før sidste gang, da jeg lavede den der crossbar challenge med Nord og Magnus. Ingen af os kunne ramme den. Har vi en bold, så kan vi godt spille det igen. Men ja, der er ikke nogen bold her. Jeg vil bruge en skraldspand lige derovre bag Susanne. Det er sådan det første, du tænker på. Øj, kan jeg få penge af den dåse? En chipsdåse. Tror du så heller ikke, det er en dåse? Jeg skal lige scanne dig. Selfie! Vi skal alle tre være med på selfie! Selfie! Susanne, hun er bare sådan iskold. Bare sådan. Nå, kom, vi skal den her vej. Så I lige Anders' ansigt. Det var Anders' ansigt. Jesus Christ. Jeg ville virkelig ønske, at det her det var lidt mere tæt, sådan noget her. Fordi jeg elsker at gå i sådan noget bladværk her, sådan små træer. Kom med hjem til mig. Nej, det er der. Ja. Her er der tæt skov. Der er en hule lige herovre, hvis den ikke er blevet smadret. Som mig og Jonas, vi fandt her en anden dag. Var du med hernede? Nej, det var den ikke. Du spiser sgu da en masse toast her. Jeg har kun filmet i 4 minutter og 24. Der er hulen. Jeg ved ikke, hvem der har lavet den. Nej, men det var dem der grene, vi fandt. Men det er ikke os, der har lavet den her. Hvis du kigger hernede, så kan du se, alle grenene, vi tog, de er væk. Ja, okay. Det var fuldkommen fyldt med grene før. Men nu er det... Og min, den var ikke længere min video. Nå, okay. Den kunne ikke mere.
Hey, skal vi bo hen? Det er sådan, hvis man er hobbit, så kunne man bo herinde. Ja, det tænker jeg også. Der er ikke Hvor er sådan, sengen forresten? jeg tror, det er den der træstamme der, og så det der ved sofaen. Jeg skal ud nu. Susanne, hun vil snil kunne være herinde, fordi Goddag! Jeg gør da ikke noget. Dygtig hund. Dygtig hund. Hvor kommer du fra? Dygtig. Den gør ikke noget. Goddag. Hvad hedder du? Kunne jeg lige se dit halsbånd? Den har ikke noget halsbånd på. Jeg kan ikke se noget halsbånd på den. Anko, kan du finde noget halsbånd på den? En hjemløs hund. En hjemløs stakkel. Nå, det er synd for Jeg tror faktisk, det er Glika. Ej, Nej, Flika er lidt mindre. Glika plejer at have halsbånd, hvor man kan se navnet. Er det dig, der er Flika? Ja, du er fin. Bare. Nej. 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 Du skal ikke gøre, Susanne. Det er fordi, må jeg lige få kameraet herop? Ja. Det er fordi, at Susanne er ikke helt vild med hunden. Det kender jeg faktisk godt. Det er min bror også. Susanne, hun har gjort det andet. Så skal du også lige med. Går du igen? Vi ses! Men jeg kan godt se min hånd. Nå, skal vi gå videre? Bare rolig, Susanne, den er gået væk. Altså, der er stop til. Det er okay at være bange for hunden, Susanne. Jeg kan snart heller ikke filme længere. 5 minutter. Jamen, jeg har filmet i 8 minutter. Den holder sådan omkring til 8 minutter, så. Har jeg set det der træ derovre? Jeg prøvede mig og Jonas at vælte her den anden dag. Er det Ja, der skal vi smadret stoppe det? med at filme? Farvel. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Farvel og have det godt. Farvel, Susanne. Sig farvel. Hej.